der skal vi faktisk bare... Okay. Hvis I ser på mig nu, skal vi se mig? Ja. Så, ja. I dag, der skal vi jo se i min computer, som jeg har været og se. Og det er den her. Så er det godt. Jeg spiller fodbold, og jeg har dem her medaljer. Den her. Og jeg har dem her pokaler. Så jeg har spillet fodbold i 5 år. Det er siden jeg var 4 år. Jeg er fan af Messi, og han er bare fuck. Jeg er selv hjemme. Nu tager jeg slik. Nej. Det gør jeg ikke. Jo. Nej. Der er noget slik. Kiks. Nej, ja. I dag, der skal jeg til fodbold indendørs, og det er faktisk 2 år siden. 2 uger faktisk siden, fordi der har været vinterferie, som I nok ved. Så vi ses!